Nu kan du forandre dit liv uden at ændre det. Lad os præsentere den nye Apptronik X2. Et banebrydende fitnesssystem, som vil ændre fuldstændig på den måde, du træner for altid. Hemmeligheden ligger i elektronisk muskelstimulering, eller EMS. Det er en videnskabelig gennemprøvet teknik, som faktisk genererer aktive muskelkontraktioner. EMS blev egentlig udviklet for fysioterapeuter og skulle hjælpe med genoptræning af patienter med muskelskader. Nu anvendes den inden for helseindustrien for at hjælpe dig med at få de mavemuskler, du altid har drømt om. Det originale Apptronik-system er solgt næsten 5 millioner gange i 87 lande. Nu har Apptronik-ingeniøren udviklet teknologien yderligere i den nye generation Apptronik X2. Den hedder X2, fordi den tager din træning til ekstreme resultater. Med dobbelt styrke får du dobbelt så gode resultater. Med sin unikke dual-channel-teknologi med ledende puder på både for- og bagside, træner Apptronik X2 to separate muskelgrupper samtidigt. Du styrker dine indre og ydre mavemuskler og maksimerer din træning. Du vil mærke, hvordan Apptronik X2 med én gang former dine mavemuskler, og du vil se dramatiske resultater allerede efter bare nogle få træningsenheder. Og mens du træner, er du frit bevægelig og kan gøre, hvad du vil. Arbejde ved computeren, sætte håret i stand eller kigge tv. På kun et minut opnår du mindst 400 muskelkontraktioner. Med sine 8 forskellige træningsprogrammer, lige fra korte, hurtige muskelkontraktioner til de lange, dybe pulseringer, er den perfekt egnet, uanset dit fitnessniveau. Plus 10 intensitetsniveauer, fra lindrende, terapeutisk massage op til en intensiv træning. Dette giver i alt 80 forskellige programmer, og det tager kun 10 minutter ad dagen. Det er videnskabeligt bevist, at EMS virker.